kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Altid der var jeg bomba klar. For bap man har vi en af de billen. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Hvad så, bror? Går det godt? Er du klar på det her? Det er en meget spontan aftale, vi har i dag. Helt spontan! USB-siftar! 100% ramadan! Men i dag, vi har en speciel gæst! Vi har sensationen! TikTok'eren! YouTuber'en! Mand, der har overtaget GameStop! Imre Nasir, bror! Velkommen til! Velkommen til! Hvad siger du, bror? Woo! Hvad så, Imran? Hvad så, drenge? Hvordan har vi det? Alhamdulillah, bror. Hvem er jeg? Alhamdulillah. Stille og roligt. Hvad har du forventet, han vil råbe så meget? Hvis jeg skal være ærlig, så nej. Men jeg er kun glad for, at du gjorde det, fordi nu er der god stemning i lokalet. Jeg tænker, så vi er i gang i hvert fald, ikke? Så vi er i gang. Men Imran, det som jeg altid plejer at sige, det er, vi ved jo godt, hvem du er. Der er mange derude, rigtig mange, der genkender dig også, men til de mennesker, som ikke rigtig ved, hvem er ham her, den seje pakistaner. Hvem er Imran Nasir? Jamen til de af jer, der ikke ved jeg. Hej, mit navn er Imran. ja, jeg er YouTuber. Jeg har lavet YouTube de seneste 5-6 år. Nu er jeg også en TikToker. Jeg er også en Instagrammer. Og så kan jeg godt lide at sige, at jeg også er fuldtidsidiot. Værsgo. Hvad skal det være? Men jeg synes lige, vi skal starte ud med at sige, hvordan startede det her? Hvordan er det, vi mødtes nu? Det er ramadan. Det var bare spontant efter dig. Vi sad lige på café, vi hyggede lidt. Og så sagde Imran, skal vi gøre det nu? Jeg spurgte den, drenge, hvornår inviterer I mig på jeres podcast? Nu har jeg haft alle de andre, hvornår er det min tur? Så sagde de, jamen vi kan gå og lave den lige nu. Så tænkte jeg, jeg er på, lad os få det gjort. Iskold, iskold. Så kiggede på vores ven Ramiz, og Ramiz var sådan der, hallo drenge, så skal vi gøre det nu, og sådan noget der. Ramiz, kunne du ikke? Nogle gange så skal man bare være spontan, okay? Det er sådan, man kommer længst i livet. Man kan ikke tænke sig om hver gang, det kan man ikke. 100. Men det er fedt, man. Altså, det, altså, vi har jo snakket om det her i noget tid, jo, ikke? Vi har jo snakket sammen i, hvad, et års tid nu, cirka halvt år. Noget den stil, ikke? Så vi har længe ventet den her episode. Jeg har glædet mig. Jeg ved, Daniel har glædet sig rigtig meget. Jeg har ringet til Asham. Hvornår får vi Imran ind? Hvornår får vi Imran ind? Åh ja, bror. Du bare tripper ham jo. Jamen jeg er her nu, bror. Du har mig nu. Du har mig i så lang tid, du vil have mig. Hvis jeg skal overnat her, bror, bare sig til. 100, bror. Jeg sover på altan. Du tager sofaen, bror. Det er fint, bror. Du har mig nu. Jamen, du har mig. Bro, jeg tænker, det er meget god måde også at starte det hele ud på, ikke? Lad os tage fra en start af. Hvordan startede du din rejse? Hvorfor tænkte du, jeg skal lave videoer? Altså, det. Og hvad hedder det? Ja, fortæl os, hvordan startede det hele? Var det IKEA? Hvad skete der? IKEA, det er en del af historien, men oh shit, man. Okay, det startede for mange år siden faktisk. Det startede faktisk helt tilbage i 2015. 2015, hvor jeg startede på gymnasiet. Jeg kunne godt allerede der se, at skolen var ikke noget for mig. Det er ikke noget, som jeg havde lyst til. Jeg hverken gad gymnasiet, universitet eller have et fuldtidsarbejde. Fuldtidsarbejde for mig, det var noget af det værste i hele verden. Og jeg ville bare gøre alt for ikke at gå i skole. Så da vi skulle skrive SAP i 3.G, vi skulle skrive en opgave på 20 sider, tror jeg det var. Jeg var den eneste fra min klasse, der ikke havde lavet den. Okay, wow. Fordi at man får sin lille skriveferie, eller hvad det hedder. Ja, så det derinde, så jeg var sammen med to af mine venner. Så tænkte jeg, jeg gider ikke gå i skolen, men jeg gider ikke lave den her opgave. Jeg gider ikke aflevere den, kan jeg ikke få lov at springe den over. Så sagde de andre to til mig, hvad vil du ellers lave? Hvis du ikke gider skole, du må lave noget andet. Så sagde jeg til mig, jeg vil gerne lave videoer, fordi jeg har meget interesse for det der. Og det var dengang, jo man så Ahmani, jo man så Limo, og man så Razi. Så tænkte jeg, det er sjovt, jeg vil gerne prøve det. Så i stedet for at skrive min opgave, så brugte jeg den der usferie på at lave videoer. men det var ikke YouTube, jeg havde ikke nogen YouTube dengang. Jeg var nul af niks, jeg var ikke noget. Så vi startede på Instagram. Jeg ved, ikke, ved I det, at jeg startede på Instagram? Nej, det vidste jeg ikke, bro. Jeg startede med at lave sjove videoer på Instagram. De varede 5-6 sekunder max. Okay. Og så var der en af mine videoer, der fik 12.000 visninger. Wow. Og bror, 12.000 visninger. Den gang, bro, også. 12.000 visninger for 5 år siden. Det svarer til de samme 100.000 visninger i dag. Ja. Så vi lavede den video. Det var faktisk en landsbytossig video. Hvordan landsbytosser tager billeder, og hvordan normale mennesker tager billeder. Så lavede vi den video. Og så næste dag, man fulgte sine venner på Instagram. Så jeg kan huske, da ferien endelig sluttede, og der var en dag tilbage til at skrive den der SAP-opgave. Så gik jeg tog til team.
Og du ved, hele skolen har set den video jo, fordi jeg har jo altid haft den her personlighed, jeg var altid sjov og skør og underlig, så alt som kom løbende hen til mig og sagde, bro, du har lavet sådan en video, hvad er det, du har lavet? Så sagde jeg, jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle have det med det, jeg vidste jo, at jeg ville få 12.000 visninger, yeah. Så jeg sagde til ham, ja bro, jeg gad ikke skole, jeg brugte mit ferie på at lave videoer. Så var der en pige fra min klasse faktisk, der sagde, at hun sagde, jeg har hørt den historie, bro. Hvad sagde Der var en pige fra min klasse, hun kom hen til mig efter time faktisk, så sagde hun, hvorfor er det, du ikke har lavet din opgave? Så sagde jeg til hende, fordi jeg brugte min tid på at lave videoer, ja. Så sagde hun, den skal afleveres i dag, den skulle være, jeg tror 23.59 skulle den afleveres, og jeg havde ikke lavet noget som helst, og jeg havde valgt matematik på A, okay. Og så var det idræt på B, tror jeg, så det, som jeg skulle skrive om, det var noget med kondital og sådan noget der, og for at lave en opgave om kondital, både med matematik og idræt, så kræver det, at du har lavet nogle... eksempler. Ja, præcis, test. Eksempler. Du skal have lavet nogle intervalløb og sådan noget der. Mm. Og det kan du ikke lave på en dag. Yeah. Men det kunne jeg godt. Så jeg pikkede fra skole kl. 12. Jeg tog hjem, og så lavede jeg hele min SAP på 6 timer. Okay, jeg lavede en hel SAP på 20 timer på 6 sider. Okay, så afleverede jeg den. Og jeg var ligeglad, om jeg bestod den, eller om jeg ikke bestod den. Yeah. Så fik jeg 10. Mener du så det? Fik jeg 10. Oh, og der var ikke nogen, der troede på, at jeg fik 10, for de sagde, du er den sidste, som vi vil forvente. Du er den sidste, som vi vil forvente, vil få 10. Så gik det op for mig, okay, jeg kan både lave videoer og tage skolen seriøst. Yeah. Og lige da jeg fik det der 10-tal, så har jeg sagt til mig selv, når jeg er færdig her på gym, så går jeg direkte i gang med at lave YouTube. Okay, det er faktisk der, det startede. Og så eksploderede det bare derfra. Hvad skete der? Ja, og så blev jeg færdig. Jeg dimitterede jo det i 2019, tror jeg. Og min første video, det startede i 2019, 3 måneder efter. Og min første video, den hedder faktisk, brænder min studenterhue. For nu skulle jeg ligesom sætte stempel, at glem skole, jeg skal ikke gå skole, jeg skal bare lave videoer. Så lavede jeg den video, og nu tror jeg faktisk, den er op på omkring 60.000 visninger. Okay, på den første video. Man. Og så derfra, så alle de der idéer, at de bare kom ud til dig, og så er det bare kørt derfra, ikke? Så er det bare kørt derudaf. Så du siger basically, at du altid har været skør. Hvis din første video var at brænde sin studenterhue, det... Ja, men du må indrømme, du laver nogle crazy videoer, ikke? Jeg siger basically, du kan sagtens være skør, men også akademisk klog. Ja, okay. Så du kan have begge ting fra begge verdener. Bare for eksempel lige her. Ja. 6 videoer, 20 timer SAP, ja? Ja, ja. Så du kan godt balancere videoer og skole. Ja. Det fandt jeg ud af, og så gik jeg bare all in. Okay, nu vil vi snakke om det her med crazy videoer. Du har lavet nogle vanvittige videoer gennem tiden, ikke? Ja. Har du en video, du måske tænker, det var noget, der var, hvor du tog den til next level? Kun en video. Hvad er det for en, jeg fortæller? Kun en. Jeg har mange, bro. Jamen, jeg har rullet ned ad rundetårn i rulleskøjter. Og så har jeg rullet ned ad rundetårn i bobleplast. Okay, sit. Så har jeg hængt mig selv bag en kørende bil. Okay. Og mine venner turde ikke at lave den i Danmark. Så vi har kørt hele vejen til Sverige. Der er det der shoppingcenter, der har... Hængt dig selv? Jeg skal lige forstå, hvordan har du hængt dig selv? Jeg havde rulleskøjter på. Og så bandt jeg ræb rundt om livet, og bandt ræb i vedhænget på bilen. Ja. Okay, og så kørte vi 4 cirkler rundt om Emporia Center i Sverige. Men har du ikke suget det? Men altså, venner, det er ikke noget, vi opfordrer til, okay? Ja, ikke gør det hjemme. Der findes ikke nogen lige så skør som mig. Men har du ikke suget det, du gør, så du falder og slår dig? Hvad tænker du? Nej, jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ærligt ikke hvorfor. Jeg tror bare, det falder mig meget personligt. Jeg er bare sådan, jeg føler ikke det der adrenalin, og jeg ville ønske, jeg gjorde, men det gør jeg ikke. I min verden, så er det bare helt normalt. Men jeg kan godt se, når andre mennesker ser det, de tænker, hvad er det, han laver? Ja, ja. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor de tænker sådan, fordi jeg har det ikke sådan med det. Okay. Det er bare naturligt til mig, og det er underligt. Du har ikke nogen grænser, hvor du tænker, det der, er du ikke oplevet, hvor du tænker, det der, det er over mig... Det er min grænse. Og det er derfor, det er så farligt, at jeg har ikke nogen grænse. Okay. Jeg vil ønske, at jeg havde. Jeg har ikke nogen grænse. Der er ikke noget, som jeg ikke er villig til at gøre. Ikke fordi, jeg skal have visninger, men jeg gør det bare for at gøre det. Okay. Det er det, og jeg ved ikke hvorfor. Men du startede ud selv, eller havde du en gruppe mennesker omkring dig? Eller hvad? Altså, hvordan? Står for dit content selv? Lad mig spørge sådan. Jeg står for mine idéer selv. Ja, okay. Jeg har en ven, der filmer for mig. Jeg redigerer selv. Jeg har selv markedsført det hele. Jeg har kørt alene nu i 3-4 år. Wow, jeg har ikke noget hold bag mig. Jeg er helt alene. Og jeg synes faktisk selv, det er gået virkelig godt. Så i forhold til, at jeg har lavet det hele selv. 100%. Altså, jeg startede jo selv, men dengang, hvor jeg lavede videoer, det var ikke så kendt at lave videoer. Der var ikke særlig mange, der gjorde det. Jeg tror, vi var maks 5 indvandrere, der lavede videoer på det tidspunkt. Okay. Så jeg havde jo heller ikke nogen, jeg kunne hjælpe. Fordi det var ikke så hype at lave videoer i Danmark. Så jeg startede alene faktisk. Hvordan er det, bro? Hvordan er du alene? Kan det være hårdt? Kan det være svært? Det kan være hårdt, men jeg vil sige, at det var rigtig godt, fordi jeg har lært rigtig meget. Der er mange ting, jeg har lært alene, som jeg aldrig ville kunne lære, hvis jeg var sammen med andre folk, eller hvis jeg fik folk til at gøre tingene for mig. Den erfaring, jeg har fået på 5 år, ja. Det har faktisk gjort, at jeg ved,
hvordan jeg skal fortsætte min karriere, og i hvilken retning jeg skal tage det. Hvordan du skal lægge vores kamera? Og hvordan jeg skal hjælpe jer med at lægge jeres kamera, ja. Det er også rigtigt. Og så vil jeg, noget som jeg ofte spørger folk om, det er, kan du huske første øjeblik, hvor du blev genkendt? Altså udover det i skolen, hvor folk kom op til dig og sagde, hey, er det ikke dig, der på social media, eller hey, må jeg få et billede med dig? Det er det crazy, du må have det crazy nu, jo. Jeg husker det første selfie, jeg gav nogensinde, og jeg glemmer aldrig den her dag. Det var Juma, jeg havde lige været til fredagsbøn i Tostrup. Jeg gik hen for at spise en pizzabrød i Tostrup Grillkebab. Shout out Tostrup Grillkebab. Så jeg sad ned, jeg begyndte at spise, og så kom der en dreng hen til mig, en 12-årig. Og jeg var ikke vant til, at folk skulle komme hen til mig, for der er ikke nogen, der kendte mig jo. Så kom han hen, så sagde han, åh, det er Imran, må ikke få et billede. Så jeg kiggede på ham. Og jeg kunne ikke se, var han seriøs, eller lavede han sjov. Yeah, yeah, yeah. Så spurgte han igen, det er Imran fra YouTube, ikke? Så sagde jeg, jo. Så sagde han, må jeg godt få et billede? Så sagde jeg, jo, selvfølgelig. Så rejste jeg mig op, og så slukkede min hjerne bare, og så tog han et billede med mig, og så satte jeg mig ned, så tænkte jeg, hvad fanden er det lige sket? Yeah, yeah, yeah. Det er første gang, nogen har haft lyst til at tage billede med mig, og jeg kan godt se, at han var starstruck, men jeg var mere starstruck end ham, fordi det her var også noget nyt for mig. Det var noget nyt for mig. Folk lige pludselig ser mig på internettet, og så vil de have billede med mig. En anerkendelse, kan man sige. Ja, en form for anerkendelse, men følelsen var meget mærkelig. Det er ikke noget, jeg har følt før. Og så nu, altså jeg kan huske, vi var lige ude og spise i Star, folk var, hey Imran, er det ikke dig? Er det ikke der mok, hva'? Altså folk gik jo... Altså, hvis jeg skal være ærlig med dig, bro, bare når jeg er på vej til skole, så er der altid nogle børn, der kommer hen til mig. Jeg tror, jeg giver 12 selfies på vej til skole. Og 8 selfies på vej hjem. Men det er blevet meget normalt for mig nu. Jeg er også blevet bedre til at snakke med de folk, der faktisk kommer hen til mig. Før i tiden var det bare et billede, jeg lavede videre. Men de her dage, så spørger jeg, hvad hedder du? Hvor går du i skole? Hvad laver du til dagligt? Også med min lillebror, det præcis, så godt. Ja, det så du. Hvad hedder du? Hvor går du i skole? Har du påskeferie? Ja. Jeg er blevet meget bedre til at snakke med de folk, der rent faktisk ser mine videoer. Det betyder meget for dem sikkert også. Det betyder meget for dem, men det betyder endnu mere for mig. Og ved du hvorfor? Fordi nu ved jeg, hvordan skal jeg videreudvikle mine videoer? Yeah. Hvilke punkter har jeg ramt hos dig, som jeg kan ramme hos den næste person også? Yeah. Så jeg lærer også rigtig meget af, at folk kommer hen til mig, som også om de bliver glade for at se mig. Jeg siger også til din bror, jeg er mere glad for at se ham, end han var glad for at se mig. Ja, jeg var også helt starstruck bare ved at se ham, for det betyder meget for mig, at man får den der anerkendelse. Det gør også rigtig meget for mig faktisk. Selvfølgelig. Ja. Der er også noget, jeg fortalte dig faktisk over telefonen. Jeg tænker også, det passer noget nævnt i podcasten jo. Men den måde, jeg kender dig på jo, det var dengang, jeg arbejdede i en kiosk. Åh, den der historie, ja, shit. Kom og uden at gå for meget i detaljer med, hvem præcis det var, men jeg arbejdede på den her kiosk på Nørrebro, og der var en gut, der mentalt ikke havde det særlig godt. Og det, som der så skete, var, at han plejede at komme ind i kiosken og sætte dine videoer på. Og så sad vi sammen, og altså, jeg vil sige, at han havde været igennem nogle skøre ting. Altså nogle helt crazy ting. Han var lidt farlig også. Men i hvert fald, den her farlige gut kom ind i kiosken og sagde til mig, hey, vi skal se den her video med ham her, den unge dreng og sådan noget der. Og bro, folk var jo bange for ham. Altså drengene fra sådan der mit område, de sagde, han er skør, hvad laver du sammen med ham? Men det der var, at dine videoer beroligede ham. At han kom ind i kiosken, tog en mælkekasse og sad ved siden af mig, og jeg turde ikke smide ham ud, bro. Jeg turde ikke smide ham ud, fordi jeg var også bange for, at lige pludselig så... Ja, i hvert fald. Men har du hørt det her før, at dit arbejde, dit content, hjælper folk med deres dagligdag? For at være ærlig, det har jeg faktisk. Jeg er opvokset i Tostrup, og størst set inden af Tostrup, det er sådan nogle typer, som du vil ikke tro, at de typer ser mine videoer. Jeg kan er det sådan hårde shababs? Ja, hårde shababs. Jeg kan ikke fortælle dig, bro, hvor mange gange jeg har set de mennesker, som jeg er bange for. Når jeg snakker med dem, min stemme den ryster, fordi jeg er bange for de her mennesker. De kommer hen til mig, åh, jeg synes i video, den er stilet, du er sjov nok, du dit, du dat, og det gør mig bare endnu gladere, bro. Men inderst inden, de der mennesker, det er ikke nogen, jeg kunne finde på at gå rundt sammen. Jeg er bange for dem. Sådan, jeg er rigtig bange. Jeg er oprigtigt bange for dem, bro. Men de kommer hen til mig, og de er helt glade, og de behandler mig helt anderledes, end de vil behandle en anden person. Ja. Så ja, som du siger, helt klart ja, det påvirker mig rigtig meget, at nogle mennesker, som man ikke tror er på en måde, at de lige pludselig ændrer sit humør, bare fordi den her lille ting har haft en indvirkning på dem. Mm. Så det forstår jeg godt. Men det er i hvert fald en syg oplevelse for mig at se. Ja, det er sygt. Men bro, på grund af dig, så skulle jeg sidde mange timer mere, mand. Så du har set alle mine videoer. Du har for nok af mig. Lad os komme til sagen. Hvorfor disser du den der du, bro? Hvad skete der? Den der du-episode, okay. Det er en video, som jeg har lagt på YouTube, der hedder Billy Kebab ved at styre kebab. Yeah.
Og lige der, hvor duen kom og irriterede mig, jeg var faktisk i gang med at spise den dyre kebab. Bror, det er den dyre kebab, men i stedet for creme fraiche, de lagde yoghurt i. De har lagt yoghurt i min kebab. Så jeg var i gang med at spise den kebab, og jeg var i gang med at fortælle, hvad jeg synes om den. Lige pludselig. Hvor vi venter lidt. Vi kender lige 2 minutter. Jeg siger den samme sætning igen. Så jeg siger, bror, man tænker, hold i din kæft, man. Jeg er i gang med noget fucking tæt sammen. Og jeg gav den træberblik, bror. Så flyver den. Jeg snakker videre. Den kommer tilbage. Og så er det der, jeg kigger på den, siger, jeg er halshugger den lige. Jeg slår den ihjel. Shit. Men på daværende tidspunkt, jeg havde ikke indset, at det der klip, det var så sjovt, som det var. Jeg har lagt den på min TikTok nu. Jeg tror, den har omkring 485.000 visninger. Den har fået 30.000 likes. Og det var bare impulsivt. Det var slet ikke planlagt. Det skete bare for at ske. Og jeg havde tænkt, at jeg fjerner det bare, fordi det gavner ikke videoen. Yeah. Men alligevel ikke, så lød jeg det bare værre. Og så nu har jeg alle Danmark set den, bro. Jeg tror, alle har set den der. Folk, det kommer over til mig, det er ikke sociale medier, ja. De ved det, bro. Folk, der ikke engang har sociale medier, har set den video. Jeg har også arbejdet med nogle folk i GLS. Nogle afrikanere der, som jeg venner med, de har også set videoen, og de bruger ikke TikTok. Så jeg tænker, hvor har du set videoen hen? Jeg tror ikke, der er en person, der ikke har set den der video. Den har jo været op 3 gange. Jeg har lagt den op 1 gang, og så er der 2 andre, der har lagt den op. Og der har den også fået 100.000 visninger. Største, den har set den. Ja, men ja. Du nævner, at du har lagt det op på TikTok. Ja. Altså, det er jo noget nyt noget jo. Du plejer jo ikke at være på TikTok. Hvordan kan det være? Nej, det er rigtigt. Ja, det var dengang, jeg lavede videoer, der var jo ikke noget, der hed TikTok. Det hed Musical.ly dengang, tror jeg, det hed. Så jeg har ikke vendet mig til den algoritme, som TikTok kører med. Fordi TikTok, det er meget små videoer, det er meget korte videoer. Og de videoer, som jeg plejede at lave, det var sådan 15 minutter, 20 minutter. Mm. Så jeg vil sige, TikTok, det er jo noget helt nyt for mig. Jeg føler mig som en gammel veteran, fordi jeg skal stadig have styr. Nej, nej, prøv at styr på det, man. Tak for det, bro. Så ja, altså, jeg snakker også med de andre drenge. For eksempel Håb sagde til mig, at TikTok, det er det nye. Du skal prøve at lave nogle videoer derpå, fordi det kan også gavne dig. Det er en helt ny demografi. Det er nogle nye og unge mennesker, som du også kan ramme ved bare at lave TikTok-videoer. Så fordi Håb sagde det til mig, så jeg begyndte at uploade på TikTok. Og det er jo gået rigtig godt, yeah. Fordi lige nu så tror jeg, at jeg har omkring 7 videoer, hvor alle har over 100.000 visninger. Okay, så det fungerer jo på en eller anden måde, så TikTok, om du vil have det eller ej, så er det fremtiden. Men udover det, sorry. Nej, men udover det jo, altså nu siger du, at du ikke har været så meget erfaring med TikTok. Men du er jo en af dem, som får allerflest views, ja, på din live. Du er helt simpelthen på for YouPage, bror. Min lille brors på YouPage, jeg tænker, hvad sker der? Han over det hele, med. Altså, det er sådan, der... Jeg ser på caféen, jeg ser ham fysisk. Ja, det er sådan der 2.000 plus, altså det er jo helt sindssygt, okay. Jo. Jeg har lavet tre livestreams, som jeg husker. Den første fik 2.300 live-seere. Den anden fik 1.800, og så var også ude at lave vinterbad, og der kom vi op på 3.200, tror jeg det var. Så ja, jeg får wow. Rigtig mange live. Men bror, forstår du det der? Bror, det er 3.500 mennesker, der ser med lige nu live på en telefon i Danmark, bro. Ja, og det er vanvittigt, men jeg forstår godt, hvorfor. Det er fordi, det er den personlighed, som jeg har. Det er den der måde, som jeg er på. Folk er ikke vant til at se det i sin gamle, det er fucking mærkeligt. Hvad er det, han vil være hans problem? Og jeg tror faktisk, det er det, der gør det, at jeg er så skør. Altså, jeg voksede jo min overlæb på live. Hvem gør sådan? Der er ikke nogen, der gør det. Du også klipper dig skaldet, er du ikke? Jeg også klipper mig skaldet, fordi folk sagde, at jeg skulle klippe mig skaldet. Hvad fanden, der er jo ikke nogen, der gør sådan noget der. Men jeg tænker ikke over det, for det er bare hårdt, det vokser ud igen. Men har du ikke en græns, hvor du tænker, måske værdi med sig, eller hvor du tænker, det synes jeg, det bliver for mig. Der må være et eller andet, du tænker. Du spørger en, der har drukket olie, der har drukket benzin, der har drukket sæbe. Og så spørger du mig, om jeg har en grænse. Nej, grænsen er der faktisk ikke. Okay. Men når du siger olie og sådan noget, bro, du skal også passe på dig selv, mand. Det er rigtigt. Du skal vide, hvor mange gange jeg har ringet til ham, efter jeg har set dig live. Du ringede til mig. Jeg ringer til ham. Altså, bro, tag dig lige sammen, mand. Ja. Altså, du ved, det er jo ikke sundt, det der jo. Men det er fordi, i min verden, så tænker jeg tænker sådan, jeg dør jo ikke. Så længe jeg ikke dør, så er det fint nok. Hvis du bare bilder dig selv ind, at du ikke dør, så skal det nok gå. Det kan gå begge veje. Men så vil jeg gerne stille dig et kritisk spørgsmål. Kom med det. For jeg føler også, det er mit ansvar at spørge. Føler du ikke, at det måske er et negativt indtryk, du giver til unge mennesker? Altså, er du ikke bange for, at du det kan have backlash? Jo, et eller andet sted, så vil jeg gerne sige, fra bunden af mit hjerte, der er ikke nogen, der skal efterligne de ting, jeg gør. Hvis I vil have, nogen skal gøre det for mig, så gør det. I skal ikke gøre det selv, fordi man skal passe på sit helbred. Det er det eneste, du har. Hvis der er en dum idé, så skriv til Imran, han skal nok gøre det, men lad være med at gøre det selv. Så du har ret, især fordi der er mange børn, der følger mig. Og man skal passe meget på, hvilken påvirkning man har på børn. Fordi det, de ser, det er det, de gør. Og sådan er det bare. Ja. Det er ligesom et barn, han vil altid gå i sine forældres fodspor, fordi han har set noget specielt, og så adopterer han den vane. Mm. Så jeg vil ikke have, at folk gør, hvad jeg gør. Men jeg tror heller ikke, der er nogen, der er så dum som mig, der gør de dumme ting, jeg gør. Ærligt talt.
Okay. Det tror jeg ikke. Det er kæmpe respekt for, ja, du i hvert fald lige siger det. Jamen, det er også noget, jeg har sagt, at du ved, man skal også lige passe på, fordi du har en kæmpe platform, og der er rigtig mange, der ser op til dig, men rigtig fedt, at du også lige kommer ud og siger det her. 100%. Så. Men det er noget, jeg tænker på, ikke? Du holdt en pause på et tidspunkt. Ja. Hvorfor skete det? Hvad var grunden til det? Det er rigtigt. Jeg holdt en pause på cirka 3 år. Jeg var nødt på et tidspunkt. Du ved, jeg startede jo, da jeg var 21 år gammel. Så lavede jeg YouTube de der 3 år, og så begyndte jeg med at blive 24 og 25. Og så tænkte jeg, jeg kan godt lave videoer hele livet, men hvad så med fremtiden? Mm. Jeg skal også have et fundament af en eller anden art. Og så startede jeg i skole, fordi jeg tænkte, jeg skal have min uddannelse på plads. Det er fint nok at lave videoer ved siden af, men hvis jeg ikke har en uddannelse, så har jeg ikke noget at falde tilbage på. Mm. Fordi lad os sige i morgen, hvis jeg bliver syg, lad os sige, der sker et eller andet, jeg kan ikke lave videoer mere, så har jeg stadig min uddannelse. Yeah. Så jeg har bare haft travlt med skole. Det er også derfor, jeg har det her tøj på i dag. Jeg har bare haft travlt med skole, og folk kommer hen til mig, og de kommer løbende, og de er helt glade. Imran, hvornår laver du en ny video? Imran, hvornår laver du en ny video? Yeah. Og når de siger det der, jeg bliver motiveret, fordi så indser jeg, de savner de videoer, som jeg lavede dengang. Yeah. De savner den der skørhed, som jeg havde, og de der dumme ting, jeg lavede. Og for at være ærlig, jeg savner det også selv. Okay. Så jeg vil gerne begynde igen med at lave de samme ting, som jeg lavede dengang, fordi jeg savner det. Okay. Altså det er lige for, jeg ved ikke, om vi nævnte det, men det her, det er en spontan episode. Vi har jo ikke 100%. Aftalt, at vi skal filme i dag. 100%. Så det, tak, fordi du lige tager tid ud. Jamen, det var også bare sige. Alt for jer to. Jeg er lige så meget fan af jer. Jeg har lige set 10 episoder fra jeres YouTube. Du er meget bedre, jeg vil sige. Jeg støtter jer 100%. Jeg læste også noget med depression og sådan. Var der også noget, der ramte lidt? En lille smule. Og ved du hvorfor? Fordi når du har så mange øjne på dig, og bare når du går ud, jeg kan fortælle præcis, hvornår det var. Jeg var på Bakken med min familie, med mine brødre og søstre. Jeg har en video faktisk, så vi stod i kø, og så skulle vi prøve nogle ture. Lige pludselig, bro, jeg lyver ikke for dig, der kom 16, eller var det 17, små drenge løbende hen til mig, bro. De kom løbende hen til mig, og de begyndte med at rive mig rundt. Frem og tilbage, og alle vil have billeder, og alle råbte mit navn. Og, bror, og det er svært, bror, at holde øje med 15-16 børn, der løber efter dig, der ikke lader dig være, der tager billeder af dig venstre og højre. Min storebror blev sur på dem. Så siger han, gå væk fra ham, smut herfra, lad ham være i fred. Og den dag, så indså jeg faktisk, at det er meget stort ansvar, bror, når der er så mange øjne på dig. Og man føler sig pres, man føler sig meget presset, fordi du skal passe på. Som Asham sagde før, pas på, hvordan du opfører dig på internettet, fordi du har så mange øjne, pas på, hvad du siger, fordi de ord, du siger, det påvirker folk. Så det gik op for mig den dag, at jeg har rigtig meget pres, og jo mere pres du har, bror, jo sværere vil du få det mentalt, fordi du har et ansvar, du skal opretholde. Så det fik mig til at falde lidt ned, fordi jeg begyndte med at tænke på, okay, jeg kan måske ikke gøre de dumme ting, som jeg gjorde dengang, og hvis jeg ikke kan gøre dumme ting, så kan jeg heller ikke lave de videoer, jeg har lyst til, fordi jeg skal ikke bare lave en video for at lave en video. Hvis jeg skal lave en video, så er det, fordi jeg selv har lyst til det. Men bare fordi jeg har lyst til det, og det er noget dumt, når jeg skal til at gøre, så skal jeg tænke igen, skal jeg gøre det? Okay. Og prøv, det er der, hvor man begynder med at tænke lavt om sig selv, og tænker, jamen det er jo ikke godt, men du vil jo gerne, jamen det skader mig, jamen du vil jo gerne, jamen børn ser det, du vil jo gerne, men det er dumt, jamen børn ser det. Det er den der spiral. Så jeg gik fra at uploade 3 videoer om måneden, til 1 video hver 3. måned. Og så faldt den langsom. Okay. Så ja, bror, det er på grund af pres. Okay. Det er pres. Har du, nu nævner du den her hændelse her, har du oplevet andre sådan der slemme, ubehagelige oplevelser? Fordi jeg kan forestille mig, når der er, man har mange øjne på en, så lige så vildt som der er fans, så er der måske også haters. Bror, det værste, jeg har oplevet. Jeg kørte på Nørrebro. Sammen med en af mine venner. Og der var en sort bil, der kørte bagved os. Og bror, den er fulgt efter os i 20 minutter. Nej, mener du det? Bror, den er fulgt efter os 20 minutter, og klokken var sådan 22.47, bror, det var om natten, bro. Og hvis der er en bil, der følger efter dig på Nørrebro om natten midt i byen, bro, så er der lidt det der, fordi jeg vidste, bror, jeg vidste 100%, at den er fulgt efter mig. Så mig tænker, hvor skal jeg køre hen, hvor skal jeg dreje, hvor skal jeg holde, vi skulle jo hjem, bror, vi skulle hjem og sende mine venner. Så bror, den følger efter os i 20 minutter, til sidst jeg fik stress, bror. Jeg stoppede midt på vejen. Der var grønt lys, men jeg stoppede midt på vejen, bror. Så den der bil, den kommer bagfra, og bror, mig er ved pisse i bukserne, jo. Jeg tænker, hvad er det for noget, skal jeg dø nu her, eller hvad? Så bror, den der bil, den kommer langsomt bagved mig og stopper. Jeg siger til min ven, som sad ved siden af, jeg sagde, bror, lad os lige se, hvad de vil. Fordi bror, enten så er der wood, eller også så er der noget helt andet. Bror, jeg kigger til venstre, vinduet ruller ned, der sidder 2 mænd foran, bror, i 30'erne. Okay. Så ham, der sidder på passageret, så han kigger på mig, bror, han kigger mig i øjnene, og siger, hvorfor stikker du af fra os? Så sagde jeg, bror, hvad mener du, jeg skal hjem?
Og bro, mig, når jeg snakker til folk, bro, jeg snakker meget sådan der på en sjov, kæk måde, ikke? Yeah. Det er jeg godt lige at spille smart. Så siger jeg til ham, hvad mener du? Så siger han, bror, du kan se, vi følger efter dig. Vi har fulgt efter dig en halv time. Hvorfor stikker du af fra os? Så siger jeg, bror, jeg ved ikke, hvor jeg skal bare hjem, hvad så? Han siger, bror, jeg har lige en, der skal møde dig. Han ruller sit bagvindue ned. Bror, der sidder en lille dreng på 8 år. Bror, der sidder en lille dreng på 8 år bagved og siger, Imran. Så siger han siger, bror, min søn skal lige have billedet med dig. Wallah, vi har fulgt efter dig i 20 minutter. Der er du stikker af, for os kom lige og tage billedet med ham. Så jeg hoppede ud midt på vejen, og så tog jeg billedet med hans søn. Bror, jeg fik fuldt det der sus, men jeg tænkte, fuck, hvad er det, der skal jeg var ved at dø, bror. Og så er det bare hans søn, der vil have billedet. Okay, vildt, så ja, bror, shit, man. Den der dag glemmer det aldrig, bror. Sideskift, ikke? Er du blevet inspireret af nogen på YouTube? Er der nogen, som du har tænkt, okay, den her person, han er ret fed, jeg vil gerne være ligesom ham, eller et eller andet, køre den samme stil? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Der er ikke nogen, som jeg vil sammenligne mig selv med, ikke i Danmark i hvert fald. Nej, men internationalt jo, måske. Jo, måske, bror, en lille del. Kan du huske, at det der tider, hvor Logan Paul lavede daily vlogs, han lavede sådan nogle skøre og dumme ting hver dag. Jeg tror, jeg fik en lille smule inspiration af ham. Okay. Fordi jeg kunne relatere til de ting, han lavede, de der skøre ting. Det vil jeg også gerne lave, det vil jeg også gerne prøve. Jeg tror, at det var med til at påvirke mig lidt til at starte min egen YouTube. Er det måske også derfor, at du har lavet det lidt blandet, fordi du laver jo også musik, og så på et tidspunkt, så vil du lave en boksekamp med Armani også. Ja, og bror, den, den der boksekamp, der var rigtig mange, der dukkede op, fordi jeg skrev til ham, du ved, han skulle bokse mod tyrker jo. Yeah. Så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at lave en boksekamp med ham, så jeg kunne få min YouTube-video. Så jeg skrev til ham, så ringede han til mig og sagde, ja, jeg bror, bare kom forbi i morgen. Så jeg lavede en story og sagde til mine følgere, se mig bokse med Ahmani. Og Ahmani lavede en story og sagde, se mig tæske Imran. Han omformulerede den lidt. Så vi mødtes der, bror. Men det var under coronatiden. Og det var dengang, bror, der måtte ikke være mere end fem personer per gruppe. Og bror, der var 200-300 børn, der gik ud på. Den er på min YouTube, den video. Og så vi begyndte at bokse med hinanden, bror. Pludselig der kommer 12 politibetjente ind. Wow. Jeg har video på min telefon. Der kommer 12 politibetjente ind. De kommer ind i ringen, mens vi er med at bokse med hinanden. De kommer ind i ringen, så siger de, enten så stopper I nu, eller så får I begge to en bøde på 12.000, tror jeg det var. Okay, I får begge to en bøde på 12.000, eller stopper I nu. Så sagde vi til dem, vi stopper. Politiet går væk. Efter 5 minutter, vi begynder igen. Politiet kommer tilbage. Og så begyndte de at smide folk væk. Det var på den røde plads. Yeah. Så begyndte de at dele folk op og smide folk væk. Fordi de ville ikke have, at vi var så mange samlet. Fik I en bøde? Nej, okay. Nej, vi slap. Men det var tæt på, at vi skulle få en bøde. Jeg ville ønske, at der ikke var coronarestriktioner, bror. Fordi der var virkelig mange mennesker, der kiggede på. Okay, og der var også højt musik, og der var god vibe, det var god stemning. Men ja. Men du har vundet? Hvad siger du? Vil du have vundet? Nej, bror, umuligt. Kom nu, bror, jeg har astma. Er der ikke en prank, du tænkte, det har du fortrudt? Jo. Er der andre, eller ikke andre, men hvordan er industrien generelt? Er folk meget sådan... Connecter I, eller er der meget sådan folk er ego, altså, eller hvordan er det? Altså nu er jeg så heldig, at jeg kender dem alle sammen. Ja. Jeg kender, du er Lemo, Ahmani, Razi, Dennis 14-18, Hope, Jasmine. Jeg har kontakt til dem alle sammen, jeg har deres telefonnumre. Det som folk tager fejl er, at de ser dem på en måde på internettet, og så møder de dem i virkeligheden, og så er de helt anderledes. Men jeg vil sige, alle de drenge, som jeg har mødt, som jeg lige har nævnt over for jer, de er helt nede på jorden, helt humble, helt ligesom mig. Du snakker med dem, det er bare som om, du snakker med dine egne venner. Jeg var hjemme hos Dennis 14-18 forleden, vi skulle lave Twitch-stream. Okay. Han er stor lige nu. Ja, han er stor lige nu jo. Så han kaldte på Håber jeg. Så vi var forbi ham, vi lavede Twitch-stream. Der var 400-500, der så med. Okay, og bror, du sad med ham. Han har over 200.000 følgere, tror jeg, samlet set. Han har rigtig mange følgere, bror. Yeah. Men når han sidder ved siden af dig, og I laver sjov med hinanden, bror, så er det bare som om, det er din shabab. Yeah. Den der fame og sådan noget, det forsvinder, bror. Det er en god følelse, er det ikke? Det er en god følelse, bror, men det er bare fordi, måske ser jeg det anderledes, bror. Yeah. Fordi jeg ser dem som content creators, ligesom mig selv. Jeg er jo ikke fan af dem, sådan forstår du, bror. Yeah, så når jeg møder Lemo og Ahmani Razi, jeg ser dem på helt, ligesom jeg to. Yeah. Jeg ser jer to som content creator, ligesom mig. Nede på jorden, samme bølgelængde. Så nej, jeg vil ikke sige, at de har behandlet mig anderledes. Jeg har fået den samme respekt, som jeg har givet til dem. Okay. Så de er normale mennesker. Det er vi alle sammen i sidste ende. Ja, 100. Så, ja. Hvem vil du sige, hvem er den største i gamet nu, hvis du skulle vælge en? Den største i gamet lige nu. Content creator-mæssigt. Ham, der er flyvende lige nu, som jeg tror rammer 100.000 subscribers på YouTube, det er Dennis 14-18. Er det rigtigt? Det går virkelig godt for ham. Han bliver inviteret til alle mulige forskellige videoer fra andre content creators. Jeg ved, han lavede en video for 2 dage siden, sammen med 10 ud af 10, hvis I kender dem på YouTube. Mm. Det er sådan nogle, de laver dødstyk. De hopper fra 16 meters vipper. Okay, sygt. Ja, og de får mange visninger, så var han med i deres video. Så har han også lavet nogen for nogle andre, som jeg ikke må sige her. Men han blev inviteret til en masse ting. Og jeg er kun stolt, fordi
når du møder ham i virkeligheden, han er meget sød. Der er bare nogle mennesker, hvor du kigger på dem, og så tænker du ham, der han fortjener, hvad han har. Ja, han fortjener, og der har du med Dennis, skyld. Ja, præcis. Det, og sådan har jeg med Dennis, bror. Jeg kiggede på ham, og så indså jeg, at alt det, man ser ham, alle de følger, likes, kommentarer, bror, alle den fem, han har fået, han er nok den lige nu, som jeg tænker, du har fortjent det der. Han er også en af vores første gæster på podcasten, ja, og han er stadig den mest set episode, ja, som vi har, ja, indtil videre, ikke? Dennis, det er, altså Dennis, han er rigtig sød. Men det samme der, altså alle sammen er lige sød. Men tror du, som i Shabab, er det svært at gå mainstream? Du har fået det der mainstream platform, ved at DR eller eller andet show, eller hvad synes du? Og skal jeg fortælle dig, hvorfor? Fordi vi kender godt Jesse Mignot. Ja. Jesse Mignot, han laver tv nu jo. Ja. Så der er jo mange, der siger, fordi man er indvandrer, fordi man er perker, vi har ikke de samme muligheder, det passer ikke. Hvis du siger sådan, så er det fordi, du har gjort noget forkert. Så har du gjort noget, som folk ikke kan lide. Fordi hvis Jesse Mignot kan få de muligheder, så kan vi andre også. Fordi i sidste ende, så er vi alle sammen ens. Så jeg vil ikke sige, at der er forskelsbehandling. Det vil jeg ikke sige, for det passer ikke. Det gør det ikke. Jeg er selvfølgelig uenig. Er du uenig? Ja. Men det kan vi måske tage på et andet tidspunkt. Nej, jeg vil gerne høre. Jeg vil gerne høre. Altså, vi er jo meget politiske i det jo. Og vi ser, hvordan miljøet er derude og det hele. Og glem mine ord, men bare se på reporterne. Reporter viser, at som etnisk minoritet har jo bare meget nemmere ved at begå det i nogle miljøer, end det er for en, der har et udlandsk navn, der har et udlandsk udseende. Tag for eksempel, hvis det er, at du vil søge om min erhvervskonto. Det er 100 gange sværere. Arbejde. Er det? Det er svært. Reporter viser, at hvis du sender en ansøgning som en tørklædesbærende kvinde med mellemøstlig baggrund, 100%. Så skulle du sende, hvad var det? Næsten 80%. 80% flere ansøgninger end en hvid etnisk kvinde. Det vidste jeg ikke, det der. Så det, altså det i, altså i mange lag også, er der også, rigtig, rigtig meget. Også kan du bare et banklån, bro. Der er også evidens på det, at det er svært for at få et banklån, som det vidste jeg ikke. Shabab. Lån, arbejde, ja, på uddannelse, og at generelt mange steder er der bare rigtig meget diskrimination. Etnisk 100. profilering, 100%. Der, hvis du har libanesiske rødder, er der 71% større chance for, at du bliver stoppet af politiet, end hvis du var etnisk dansk. Men også nogle shabab, jeg har haft indtryk, folk der er content creator eller influencer. Jeg hører også historier med, at du ved, måske folk med etnisk dansk baggrund, som har mindre følger end dem, de får mange flere deals, forstår du? Mm. Så jeg tror, der er nogle udfordringer, man kan møde. Det kan man godt. Eller også, bror, så er man bare heldig. Det kan også bare være nogle heldigere end andre. Ja. Måske har de været på det rette tidspunkt, det rette sted, det kan også godt være. Men jeg vil ikke, bror, jeg vil ikke stemple dem som perker eller som dansker, bror. Okay. Jeg tænker, at alle sammen har de samme muligheder. Jeg har selvfølgelig ikke prøvet det der med at søge ansøgninger og sådan noget der. Jeg har også en erhvervskonto, jo. Det tog mig 4 dage at få den. Det ved jeg ikke, om det er lang tid eller kort tid, men jeg fik en bror nogle problemer. Okay. Så jeg har ikke lige styr på det der. Jamen Bare en kort historie, ikke? Jeg oplevede, fordi dengang jeg arbejdede på sekretariatet inde hos Frie Grønne, så mødte jeg en, der kom over og sagde til mig, hey, altså jeg har aldrig oplevet diskrimination, jeg ved ikke, hvad I snakker om, hvorfor snakker jeg hele tiden om racisme, bla bla bla. 2 måneder efter, så kom han over til mig, så sagde han, Asham, hvor glad jeg er for, at I tager den her kamp op. Fordi dengang jeg kom og sagde til dig, at jeg ikke har oplevet noget, og det havde jeg ikke på det tidspunkt, men efter jeg har været jobsøgende for at arbejde inde i, hvad hedder det, jurebranchen og sådan noget der, har jeg fundet det umuligt at finde et arbejde. Så først, når det påvirker mig personligt, så kan jeg nu forstå, hvorfor I tager den her kamp op, og hvad er det, jeg ikke har set, som mange andre oplever til hverdag. Men det kan være, at der er forskellige oplevelser, der er måske forskellige niveauer af diskrimination, alt efter hvilken industri man er i og sådan noget der. Det er også godt, du siger det, for der er undersøgelser. Ja, men ved du hvorfor, bror? Det er fordi, efter han snakkede med dig, så har han måske set verden med et andet synspunkt. Det kan være, at han er begyndt med at se nogle ting, som han ikke så før, fordi han tænker over nogle ting, som han ikke har tænkt på før, fordi du mindede ham om det. Ja. Så er det måske gået op for ham. Ja, men når du mærker på egen hud og sådan noget der, så er man bare meget mere opmærksom på tingene. Det er bror. Men jeg har, personligt så har jeg aldrig oplevet racisme, ikke mod mig i hvert fald. Okay. Det er kun en god ting. Og jeg får Tostrup, bror. Og jeg får Tostrup, og du ved, hvilke rav, der sker i Tostrup. Eller også er det bare, fordi jeg ikke går rundt med de der folk, som oplever de her ting. Jeg har jo min egen vennegruppe, men vi er også ved at blive gamle. Det er også godt, at fortælle dine oplevelser, men du ved, folk har forskellige oplevelser, men det er bare, når man kan se, der er statistikker på det, så kan man snakke ud fra det, ikke? Det. Jamen, I har statistikkerne, dem har jeg ikke, desværre jeg ikke politiker. Men jeg så, at nu snakker om det her med akademisk, alt det her, du har en PhD i astrofysik. Hvor kommer det fra? PhD i astrofysik. Hvad er astrofysik? Astrofysik, det er viden om universet, det er viden om rummet. Okay. Det er alt det, som du ikke kan se, men som du ved eksisterer. Det er tid, det er illusion, det er Einsteins relativitetsteori. Ved I, hvad det betyder? Nej, fortæl på. Einsteins relativitetsteori, det betyder... Einsteins relativitetsteori, i korte træk, det betyder, at tiden går meget anderledes i rummet, end det gør i Danmark. For eksempel, du har 2 tvillinger sammen, eller begge 2 20 år.
den ene sender du på en rumraket ude i rummet. Han kommer tilbage 10 år efter. De 10 år for ham vil ikke gå så hurtigt, som det vil for hans bror hernede. Okay. Så når han kommer tilbage 10 år, så er hans bror 30. Mener du det? Ja, men han er stadig 20. Og han er stadig 20, og ved du hvorfor? Det er fordi massen i universet, bror, den er meget anderledes end massen i Danmark, du ved Gravity. Yeah. Der er ikke nogen masse, som sådan... der, vi har sådan et billede, som vi analyserer, hvor solen går sådan der ned i grafen der. Men tid går... Du har set Interstellar, har du ikke, bror? Jo, det er rigtigt. Det er der, der leger med tiden. Ja, præcis. Yeah. De tre astronauter, to af dem, hopper ind på en planet, når de kommer tilbage, bror. De har den samme alder, men ham, der blev i rumskibet, han er blevet 20 år ældre. Hans børn på jorden er blevet voksne mennesker nu. Okay, for ham gik der 2 minutter, for dem gik der 20 år. Har du forsket mig i det, så? En lille smule, bror. Jeg forsker, bror. Jeg var til foredrag. Jeg skulle lytte på en, der hedder Lars. Han kommer fra... Hvad fanden var det? Jeg kan ikke huske, hvad det var. Han er astrofysiker, bror. Albertslund Bibliotek. Jeg var der for at lave min lektie, bror. Jeg hørte, der var foredrag med astrofysiker. Jeg gik derhen, og han fortalte mig... Han fortalte mig tid og illusion, at det er meget anderledes i forhold til rummet, og lad mig stille dig spørgsmål, bror, som man sagde. Ved du, hvor hurtigt lysets hastighed er? Det er mange millioner... 299.000 km i timen, okay? Ja. Hør. Hvor meget sagde du? 299.000 km i timen, det er okay. Lysets hastighed, bror. Ja. Lad os sige, du kører i universet, du kører i rummet, du har et tog. Dit tog kører med 299.000. Du tænder din forlygter på toget. Hvad sker der med de lys? Vil de lys gå foran, eller vil de lys gå bagved? Der findes ikke noget hurtigere end den fart, du kører med lige nu. Yeah. Og du ved, på din bil, lyset vil altid være foran din bil. Yeah. Men hvis din bil kører topspeed... Ja, hvad sker der så egentlig? Det er det, jeg spørger dig om. Jeg har svaret. Men hvad tror du? Jamen, så vil der måske ikke være noget lys, for det kan ikke gå foran jo. Er ikke sådan? Dit tog kører med 299.000 km i timen, og du tænder forlygterne. Hvad sker der? Men hvis det er også lysets hastighed, det er lys, ikke? Ja, der findes ikke noget hurtigere, bror. Du vil ikke, lyset vil ikke komme foran, det er bare så stille, ikke? Men lyset sidder stadig fast til dit tog. Bror, jeg ved det ikke, det er meget stort spørgsmål. Der vil ikke ske noget. Okay. Det vil køre i samme tempo. Ja, det vil køre i samme tempo. Der var en anden, der sagde, at lyset vil gå baglæns. Så sagde Lars, lyset kan ikke gå baglæns, fordi hvis du siger, at lyset går baglæns, så snakker du om noget, der hedder imaginært. Og imaginært, ja, hvis jeg skal stoppe med at bruge det ord. Hvor er det her, mand? Hvad sker det, bror? Jeg tror bare, du spiste shawarma, om det var gode eller dårligt. Nej, der er du ikke lige i skole, mand. Folk tror, jeg er helt idiot. Okay, bror. Jeg har bare nogle andre interesser, men jeg... Der er en, der fulgte efter dig, mens du cyklede. Ja, hvad sker der, bror? Det har jeg gerne ved. Var det også lysets hastighed? Bror, hvis jeg havde kørt med lysets hastighed der, så havde han ikke fanget mig. Nej, bror, jeg var på vej hjem fra arbejde, jeg arbejdede i Burger King, der jo før jeg blev fyret. Du skal også specielt efter, hvor du blev fyret. Så jeg kørte hjem på Roskildevej foran McDonald's, og der var et rødt lys foran mig. Og der var ikke nogen biler, så jeg tænkte, fuck det, jeg kører bare. Jeg kørte over rødt lys. Lige pludselig, der er en eller anden, der råber, hey, det må du ikke! Så må jeg stoppe cyklen på midt på vejen. Jeg kan lige stoppe min ting midt på vejen. Så jeg stopper cyklen midt på vejen, midt i lyset, vendte mig om. Hvad så? Det må du ikke. Hvad mener du? Du må ikke køre for rødt lys. Jamen, der er ikke nogen biler. Nej, det må du ikke. Så jeg ignorerer ham, så jeg kørte videre. Pludselig, jeg kan høre. Jeg vender mig op, da han er gerne nu cykle efter mig. Det værste er, at manden har lagt sin cykel på første gear, så han skal dreje hurtigt i omdrejninger jo. Så jeg var helt forpustet. Det må du ikke. Du skal med på politistationen lige nu. Du er ulovlig. Det må du ikke. Det er forkert. Jeg sagde, bro, lad mig være. Jeg skal bare hjem fra arbejde. Nej, det må du ikke. Du kører med mig lige nu. Du kører med mig lige nu på politistationen. Han fulgte efter mig fra Glostrup, McDonald's, hele vejen til Tostrup. Det tog os 40 minutter, hvor han bare svinede mig til, at han bandede til mig. Og så fik jeg nok, så tog jeg min telefon frem, og så optog jeg. Ja. Det er derfor, jeg er så forpustet, fordi vi har cyklet, vi har lavet chase, bror. Han chaser mig i 40 minutter, så sagde jeg til ham, er du forelsket i mig, lad mig være. Så siger han, jeg vil gerne have, at du sletter den video. Nej, du kan ikke chikanere mig midt i offentligheden. Så efter det, da jeg havde stoppet min video, så cyklede han på politistationen. Og mig er dum, så jeg fulgte efter ham. Jeg sagde, jeg vil gerne se, hvad der sker. Bliver jeg anholdt, eller bliver jeg ikke anholdt? Så han går ind på politistationen. Jeg lægger min cykel derude, og jeg havde planer om at tjekke ham, da han kom ud. Så jeg ventede, bror, jeg ventede 10 minutter, han kom ikke. Jeg ventede 20 minutter, han kom ikke. Til sidst, jeg tænkte, skal jeg gå ind og hente ham, eller hvad? Bror, skal jeg gå ind og hente ham, eller hvad? Så jeg ventede en halv time, bror, han kom ikke. Så tænkte jeg, fuck det, og så cyklede jeg bare hjem. Så ja. Det var bare endelig spontant, da jeg er ligesom duende. Han skrev til mig forleden. Skinder du det? Ja, han skrev, jeg har beskeden her. Man skrev ligesom, kom. Han skrev til mig forleden, og du ved, jeg lagde den på TikTok jo, den der. Og den har fået sådan 300.000 visninger. Så jeg har hans besked her. Skal jeg lade stoppe? Ja, kom. Han skrev her.
din video, han havde anmeldt min video, han rapporterede den, så blev den fjernet. Så skrev han, din video er blevet fjernet, prøv du at gøre mig upopulær. Kan du huske, dengang jeg meldte dig til politiet for at optage mig på offentlig gade på min cykel? Nu kommer du til at fortryde det. Alle dine dokumenter bliver kigget igennem, og politiet holder øje med dine sociale medier. Og jeg skal hilse og sige, at jeg får besked, hver gang du lægger en video op. Det er ikke i orden, det du har gjort. Det er lige meget, hvorhen du er på nettet. Folk har face ID på dig. Men han har... Svarer du ham? Nej, hvad skal du svare for? Han har rapporteret min video, bror, nu er videoen slettet. Og den havde 300.000 visninger. Den blev slettet nu? Bror, den havde over 250.000. Okay, den blev slettet, bror. Og så fik jeg også 2 advarsler på min TikTok-profil, bror. Og min live-funktion blev bandet i 90 dage. Okay, på grund af, wow. At han anmeldte en video, bror. Er det, fordi du ikke har været live? Ja, bror. Jeg blev bandet i 90 dage. Jeg kan ikke gå live, bror. Det er derfor. Og så har jeg også 2 advarsler. Så jeg skal passe meget på, hvad jeg lægger op på TikTok. Okay, sygt nej, bror. Okay, nu har jeg også tænkt på, at du har været ude og rate en masse shawarma. Ja. Hvad er den bedste shawarma byen? Hvad er den værste shawarma byen? Det kommer an på, hvilken by, bror. Okay, bare fortæl, hvad du... Bror, det er meget svært for mig at give en vurdering af hele Danmark, jo. Men hver by, bror, hver by har sin egen, det der. Jeg er fra Tostrup, jo. Tostrup, bror, så er det Tostrup grillkebab. Okay. Albertslund, bror, så er det Mina kebab. Og okay. Det er deres kød er sindssygt, bror. Nørrebro, så er det nok... Ja, bror, der er mange på Nørrebro. Men Divan, bror. Divan? Vi lukker og slukker den her podcast. Vi bakker, Ivan. Du bakker. Hvis du står og siger til mig, at Divan er den bedste kebab på Nørrebro, men bror, jeg har ikke været der. Kom nu. Bror, jeg har ikke været der i 4 år, jo. Det kan være, der kommer bedre steder. Bror, det er det samme lort hver gang. Men bror, så skal I høre. Så skal I høre mine meninger, bror. For jeg siger bare personligt, bror. Nej, det var sjovt. Men hvis det giver noget imod Divan. Hvem er Sheikh? Ja, okay. Det har jeg ikke prøvet. Jeg siger også, du har disset Inger Støjberg. Hvor kom det fra? Har jeg disset Inger Støjberg? En af dine videoer. Nytårstale, tror jeg. Og jeg lavede sådan en nytårstale. Og det var dengang, hvor... jeg tror, Inger Støjberg skulle i fængsel eller sådan noget på det tidspunkt. Rigsretssagen. Ja, det var præcis. Det var noget med det. Så jeg tænkte, hvis jeg laver en video her, så vil jeg nok få nogle gode grin. Så jeg begyndte bare at disse hende og sige, hun ligner en flæskesteg eller noget i den stil. Så lavede jeg videoen op, så fik den 30.000 visninger. Så lavede den også på TikTok. Bror, på TikTok, den har, jeg tror, 127.000 visninger nu. Ja, den er oppe på de der 100.000. Så det er jo, altså folk kan jo relatere til det på et eller andet sted. Skørt. Skal vi hoppe videre? Ja, vi kan godt lige hoppe videre. Okay, vi har lige en leg med dig her. Kom med den. Og du skal rate nogle mennesker fra 1 til 5. Oh, shit. Okay? Shit, bro. Kom. Og vi starter med BK. Altså, rate den som i numre, eller hvad? 1 til 5. Eller stjerner. Nå, 5. Bro, jeg har kendt dig med 20 år. 5. Den er skyldsen. 5, bro. Okay. AK. 4. Og skal jeg sige, hvorfor? Ja. Jeg var sammen med AK i fredag, så jeg spiller smart. Bro, han kom med sådan en dum kommentar, bro. Det skal komme lige ind nu. Men 4. Håb. 5. Faktisk kontepigen. Når hende er Valu. Er det den her? Ja, hun er Valu. Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Jeg var faktisk hende, der danser til faktisk konte. Hun danser på Nørrebro. Ja. Jeg kender hende jo ikke så godt, bror. Hvis du kender hende, siger jeg 1-5. Ud af til? 3, bror. 3. Jeg ved ikke, om det er, bror. Kender du Avester? Nej. Skolelærer? Nej. Rafa Kors? Jeg har set ham, bror, men jeg ved ikke, hvad han laver. Hvad laver han? Han laver alt muligt. Han er en god shabab. Han laver alt muligt med hår og alt muligt. Han laver alt muligt ting. Han er også content creator, bror. Ja. Jeg har hverken set hans video eller noget som helst. Jeg ved bare, han er overalt. Jeg ved ingen idé om, hvem det er. Okay. Men jeg har set ham. Zizi, hvad hedder hun? Zuzu. Hende, der er meget live på TikTok. Nej, Zuzu, jeg har ingen idé, bror. Okay, fint. Okay, hvem er den værste TikToker fra Danmark lige nu? Kisseren. Bror, jeg ved ikke, hvad kisseren har gang i, mand. Jeg ved ærligt talt ikke, hvad han har gang i. Det er som om, han prøver at gøre folk sure på ham med vilje. Okay, han siger nogle crazy ting ved og jeg ved det med vilje, for bror, den der taktik, han kører. Han prøver altid at se, hvad kan jeg gøre nu, som kan give mig lidt fame. Først så var han venner med Benjamin Christiansen. Yeah. Og så fik han fame på den måde. Så da Benjamins hype begyndte at dø, så fandt han på noget andet, der kunne gøre ham kendt. Og nu han laver den der liste, hvor han snakker om, hvad han kan lide ved piger og dit og dat. Synes du ikke, det er forkert, den gør? Altså, respect the grind, det vil jeg gerne starte med at sige. Men på den anden side, jo, det er forkert. Han siger nogle voldsomme ting om kvinder. Han siger nogle voldsomme ting om... Og du specielt små børn hører det, ikke? Men du skal også se, hvorfor han gør det. Han gør det jo for at være kontroversiel. Han gør det for at få opmærksomhed. For du tror, han faker det? Nej, altså det er med vilje, han gør det med vilje. Ja, mener du, han spiller bare noget? Han gør det med vilje, fordi han har en plan med det. Okay. Altså, Kisu, han er ikke dum, han er ikke dum. Han gør det med vilje. Der var også en video, han lavede, hvor han sagde, nu er jeg blevet udvist.
Og den video fik 785.000 visninger. Han vidste godt, at den ville få så mange visninger, og det var derfor, han lavede den. Så det er strategisk. Kisson er en strategisk mand. Okay. Om du kan lide de ord, jeg siger nu, bror, det er bare sandheden. Fordi jeg har snakket med folk, der har mødt ham. Okay. Og de ved godt, hvordan han er. Hvem kunne du nogensinde få på at hoppe ud i sådan noget stand-up, for eksempel? Er det noget, du har tænkt på? Bro, hvad er det, du gerne vil? Hvad er det, du tænker, at det her kunne være fedt, hvis jeg opnåede det? Det kunne være sjovt, bro. Det kunne være sjovt at lave et stand-up. Men igen, jeg ved ikke, hvor god jeg er til at improvisere jokes. Okay. Fordi de YouTube-videoer, jeg har lavet, det har jo altid været planlagt. Hvad skal vi lave? Hvad skal vi sige? Men det der med at stå op og improvisere og lige kigge på publikum, hvilke jokes skal jeg fyre af, det er ikke så god til. Det føler jeg ikke selv. Hvad er du gerne med i film? Er det stand-up? Er det show, du gerne vil? Hvad er det, du gerne tænker, bro, det kunne være fedt at opnå? Min drøm, bro, jeg vil gerne være talkshow-vært. Talkshow-vært, tv-vært, noget i den stil. Men bro, det er rigtig hårdt, fordi jeg ved, man skal arbejde sig op, især når man ikke har nogen kontakter. Yeah. Men det er det, jeg gerne vil på længere sigt. Det er derfor, jeg begyndte med at lave videoer i starten, fordi jeg gerne vil op på det niveau. Det skal vel være noget komisk, ikke? Det skal være noget sjovt, det skal være noget innovativt, noget, der ikke er set før. Okay, hvis jeg spørger, hvis du skulle vælge en film, hvor du kunne fjerne hovedrollen, og det er dig, der fik, hvilken film skulle det være? Hollywood, Bollywood, hvad snakker vi? Begge, du bestemmer selv. Det kan også være dansk, bro. Men det skal også være en film, de kender jo. Ja, okay, så hold det til en mainstream. Bror, den der film om der Dar Salim. Hvad for en underverden? Underverden var sindssygt. Bror, vil du gerne være gangster, det der? Bror, jeg skal køre den her motorcykel, den kørte med vanvittig, bro. Hvor gal, mand. Shit. Det vil du gerne være med. Eller også den der film med Gilly, der kom ud for et par år siden. Hvad hedder den? Ikke det, bror? Ja, den der, bror. Det skal være dig og Charles, bror. Ja, bror, shit. Nej, så jeg så den der film med Dar Salim, hvor Branko han var med. Yeah, yeah. Det kunne være stilet, at være i film med Branko. Det kunne jeg godt, faktisk. Tror du ikke, hvis du skriver til Branko, at kunne lave noget sammen? Jeg ved bare ikke, om han åbner min besked. Bro, det kan være, han ved, hvem jeg er, men jeg tror ikke, han åbner min besked. Jeg har ikke skrevet til ham dog. Okay, ikke okay. Men hvis jeg ser ham i Alborstøn på et tidspunkt, bro, så tror jeg godt, han ved, hvem jeg er. Faktisk et andet spørgsmål, ikke? Du sagde, at du startede på YouTube for nogle år tilbage, ikke? Ja. Føler du lidt, at du har banet vej for andre content creators, at du behøver ikke nævne nogen navne, men føler du, at efter du startede ud, fordi da du startede ud, der var jo ikke særlig mange, der lavede det, føler du, der er andre, der har følt sig mere komfortabel til at hoppe derud, efter de har set dig? Fortæl mig, man. Kom ja, nu. Det føler jeg. Og ved du hvorfor? Fordi jeg har spurgt den direkte, bror. Mener du det? Ja, der er rigtig mange nu content creators, jeg nævner ikke navnet, men bror, alle har sagt til mig, at vi så dig, før vi lavede vores egne videoer. Bror, jeg føler mig som om jeg er deres far. De alle har sagt, bror, jeg siger wallah, bror, alle dem, som jeg har snakket med, alle sammen sagde, at jeg så dig, da jeg var yngre, og jeg laver videoer nu, fordi, og jeg ved godt, hvem du er, bror. Okay. Der er ikke en, som ikke ved, hvem jeg er. Jeg føler, bror, det er mig, der har startet bølgen. Især på YouTube, bror. Ikke engang Armani, Lemo eller Rejse, jeg har gjort på YouTube, hvad jeg gjorde. Bror, ud over mig, hvem kender du ellers, der lavede YouTube for 5 år siden? Udlænding. Jeg ved ikke, hvad... Tom Stay lever, bror. Jeg kan ikke huske, Armani var der dengang. Han var YouTube. Armani er altid der Instagrammer. Okay. YouTube er bare en gang imellem, jo. Yeah. Men bror, en decideret YouTuber dengang, det var kun mig, bror. Det er ikke for at snakke stort, bror. Det er bare for at sige... Det er bare for at sige, bror, de alle sammen har sagt, vi så dig i starten. Og bror, det... Respekt, bror. Jeg føler mig stolt, når folk siger sådan. Fordi dem, der siger sådan til mig nu, det er mennesker, hvor det går godt for dem. Det går godt for dem nu, bror. Så jeg respekterer dem, fordi de siger det direkte. Men vil du gøre mig en tjeneste, bror? Der er rigtig mange, der har det, som er på TikTok på grund af min grin, bror. Kan du ikke lige fortælle det? Giv mig lige en besked, bror, mand. Til alle jer, ikke? Der er det, så er hans grin. Lad være med det, så er hans grin, bror. Det er hans grin, der gør hans grin. Hvis I skal det, så er hans grin, så det er også min næs. Så kom med den, bror. Min næs gør mig til mig. Hans grin gør hans... Hans grin gør ham til ham. Så... Fortæl, hvad er det? Du skal own det der grin. Det er okay, dit grin, bror. Men så har jeg et spørgsmål. Kan du efterligne hans grin? Må jeg lige høre den? Jeg skal lige høre den. Jeg kan ikke lade på kommande. Bare prøv. Hvad er det, du laver? Prøv at have en skrig, men fuck. Lad mig lige begynde med. Jeg kan ikke. Hvad er det, man griner mig så? Vi har et andet indslag. Det bliver koldt. Det er op til jer. Okay, bro. Er du klar på den? Ja, altid. Er du klar på den, bro? Jeg blev født klar, bro. Kom. Vi har et næste indslag. Et nyt spil, bro. Jalla. Fem hurtigt. Fem hurtigt, bro. Jalla. Råb det lige. Fem hurtigt, bro. Her skal du bare sige sandt eller falsk, okay? Er du klar? Skal jeg blive, bro? Du skal love mig. Skal jeg svare hurtigt, eller hvor langt ja, svar? Ja, hurtigt, sandt hurtigt, hurtigt. Shit. Okay, shit. Ja. Det var nemmere at være YouTuber for 5 år tilbage. Ja. Okay. Sandt. 9/11 var inside job. Sandt. Okay. Dronning Elisabeth den anden har været dronning af Pakistan. Falsk. Hvad mener du? Det er sandt. Det er sandt, bro. Ja. Dronning Elisabeth af England har været
Dronning af Pakistan. Ja, koloniseret Pakistan. Pakistans koloni. Nå, koloni jo. På den måde. Nå, ja. var hun i live, tænker på det. Ja, 100 år siden jo. Ja, men nu hun døde jo. Ja, sygt nok. Rest in peace. Og det tænker jeg går sygt. Olie smager bedre end benzin. Falsk. Falsk. Så benzin smager bedre. Det var benzin, der var Sprite i, mand. Der var Sprite i. Ja, okay. Imran er en OG på YouTube. Åh, sandt. Sandt. OG, bro. Det er os, der startede det hele, mand. Gode tider, bro. Og jeg er glad for, jeg har optaget det meste af mit liv. Jeg er rigtig glad for, at jeg har optaget de dumme og skøre ting, jeg har gjort. Fordi, bro, man kan altid kigge tilbage og skal med en grin af det. Forstår du, sådan at jeg bliver 70 år, bro. Det er sådan, når du gemmer dig i IKEA. Det er problem. Ja, vi så den lige før, den her video, bro. Jeg fik helt nostalgi. Og så blev jeg ked af det, fordi jeg har mistet alt mit hår, bro. Men det kommer med alderen. Har du mere på menuen? Nej. Mere, du tænker? Nej. Har du nogen afsluttende ord eller et eller andet, du gerne vil komme med? Ja, jeg kan altid lige føre noget inspirationelt af, hvis det er. Kom, lad os kom. Drenge og piger, hvis der sidder nogen af jer derude, der har en drøm, der har et mål, så synes jeg faktisk bare, at du skal gå direkte ud efter det. Det er lige meget, hvad folk siger til dig. Det er lige meget, hvad dine forældre siger, dine venner siger. Det er lige meget, om du er grim eller om du er flot. Bror, hvis dit hjerte det brænder for noget, så gør det, fordi at den eneste, der kan styre dit liv, det er dig selv. Helle! Der er ikke nogen, der kender dig bedre, end du selv gør. Helle! Der er ikke nogen, der vil dig bedre det bedste, end du selv vil. Helle! Det er dit liv. Det er dit valg. Du styrer. Helle! Fortsæt dem! Helle! Okay, man. Hvis du blev præsident eller statsminister, hvis du blev statsminister i morgen i Danmark, ikke? Hvad er den første ting, du vil indføre? Offentlig transport. Helle! Jeg giver 700 kroner for at komme i skole, men kom nu. Umuligt. Imran, der var en kæmpe fornøjelse. I lige måde. Vi har fået din historie. Ja, tak. Vi har fået din triumfer. Bars. Din, alt det negative, der skete. Alt det der med runde tårer. Det hele. Nu vil vi gerne bede om at lægge en autograf. På jeres væg. Kæmpe ære. Og hvor skal jeg skrive den hen? Lige hvor du vil, bror. Det bestemmer du. Shababs, ikke? Nu shababs. Skal jeg lægge den på shababs? Kom. Du styrer det selv. Du styrer det selv, bror. Jeg har sagt det, men så nu får vi den her. Ja. Let's go det. Rigtig flot autograf. Tak, tusind tak, bror. Er der mange, der har bedt dig om at give autograf? Ja, bror. Der var en gang her den 27. juni, tror jeg det var, der var en dreng, der havde brækket sin arm. Så kom jeg løbende hen til mig, kan du ikke lige give mig autograf på min brækkede arm, så gør jeg det. Sygt, og jeg tog sin video, så jeg har også videoen. Ja, okay, det er skørt. Men det er vanvittigt, hvor mange fans du har, bro. Er det ikke vanvittigt? Det er skørt, bro. Det er skørt. Men jeg har vendt mig til det, bro. Jeg har vendt mig til det. Det føles ikke sådan, mere. Jeg begyndte bare at acceptere det, at folk ved godt, hvem jeg er. Ja. Det er det, bro. Men det vigtigste er bare, at man forbliver humble. Selvfølgelig. Du skal ikke glemme, hvem du er. Selvfølgelig. Den dag, du bliver arrogant, bro, den dag, din karriere er færdig. Og det er også noget, vi siger. Du ved, siden vi har mødt dig det helt, du har bare været helt nede på jorden, det, du har været dig selv. Det. Siden når du tabte Uno, du blev ikke sur. Ja, jeg tabte Uno, jeg flækker i Uno, mand. Ja. Ej, jeg vil i hvert fald sige tusind tak for at komme forbi. Jamen selv tak. Kæmpe, kæmpe ære, bror. Og vi håber, at du kommer tilbage til Burger King. Det gør jeg. Habibi. Det gør jeg, Umar, for det gør jeg, skal jeg blive fyret. Jeg mangler min løn 8.000 kroner. Kom med den. Hvad skal, fortæl lige, hvad skal der Burger King? Jeg arbejder i Burger King, og hende der chefen, hun var helt væk. Nu kan jeg ikke sige, hvilken det er, men chefen var helt væk. Og hun gad ikke betale min løn, så jeg ringede til hende. Hun blokerede mig. Syg, på WhatsApp, man. Hvem blokerer på WhatsApp? Så jeg prøver at ringe til hende, hun tager den ikke. Jeg går hen og besøger hende, hun siger, I don't have time for you. Så jeg mangler stadig mine 8.000 kroner. På Burger King? Ja, og jeg får dem på et eller andet tidspunkt. Boycott Burger King, boycott McDonald's. Boycott McDonald's, boycott Burger King, også KFC. KFC. Og cola, Og også Sprite, eller hvad? Ja, Sprite, bror. Og hvorfor? Fortæl mig for. Boycott Israel, med free Palestine hele vejen. Fortæl dem, med Israel, med Israel. Fortæl dem. Jamen, vi siger tusind tak. Vi ønsker dig alt succes. Det er mig, der takker. Og bare bliv med boykot, er det rigtigt? Boykot dem alle sammen. Boykot mig, så er det fint. Jeg vil ikke med det, jeg vil.